Den vanskeligste position, man kan have, det er muligvis at være chef. Det vil sige at være under direktøren, men også at have mellemledere, frontledere under sig. Jeg talte med en frontleder forleden dag, som havde fået videre sin chef, lige efter et møde, som hun var kommet ind til efter sin barselsårlov, eller i slutningen af sin barselsårlov, at for øvrigt så skulle hun ikke have personalledelse mere, for øvrigt så skulle hun flytte til nogle andre lokaler, og så gik han videre. Hendes egen umiddelbare leder havde sagt, jamen, den chef, han leder ikke efter følelser. Han har slet ikke forstand på følelser. Og det er jo en uhyggelig historie, hvis chefer og måske mænd slet ikke har øje for effekten af det, de gør. Den franske filosof Michel Foucault er berømt for at have sagt, at de fleste mennesker ved, hvad de gør, de ved også, hvorfor de gør det. Men de færreste ved, hvad det de gør, så gør. Eller på engelsk, what they're doing it does. Altså masser af chefer tror, at de kan skalte og valte med deres medarbejdere, med deres mellemledere, fordi de fleste ledere kigger opad. De holder øje med budgetter, de holder øje med deres direktør, de holder øje med politikere, og slet ikke øje for den nødvendige menneskelighed, man må have. Chefer skal først og fremmest være opmærksomme på, hvad deres ledere tænker og føler. Altså, hvad effekten er af det, de gør. Chefer skal altså bruge god tid på deres mellemledere. Dermed så er de også et godt eksempel for disse mellemledere. Når de mellemledere skal lede deres frontmedarbejdere. Cheferne må ikke have fokus på budgetterne. Budgetterne må ikke være målet. Budgetterne og økonomien er et middel. Der skal være fokus på faglighed. Der skal være fokus på menneskelighed. Det er det allervigtigste. Ellers bliver man meget, meget upopulær som chef. De fleste chefer er upopulære. Og i en vis forstand er det deres egen skyld. Men muligvis er det direktørerne, vi skal have fat i. Det er direktørerne, der skal bruge tid på deres chefer, på at lytte til dem, tale med dem om det, de laver, således at direktørerne kan være rollemodel for cheferne, og cheferne på den lede tager sig af de mennesker, som de leder for. Det går ikke at have en ledelsestil, som tilhørte det forrige århundrede, hvor man kunne betragte medarbejdere som ting som en som maskiner nej cheferne skal først og fremmest være mennesker